I 12 år ledede Himmler det mest dødbringende undertrykkende apparat i det tredje rige. I maj 1945 var han blot en forklædt flygtning, uden allierede, uden magt og med en giftkapsel gemt i munden. Han havde bygget SS, overvåget koncentrationslejre, koordineret deportationer og masseudryddelser. Men da regimet kollapsede, blev han afvist af Hitler, ignoreret af Dönitz og foragtet af de allierede. Han endte med at vandre blandt ruiner med et falsk navn, stjålne dokumenter og håbet om at undgå straf. Hvordan tilbragte Himmler sine sidste dage, mens riget smuldrede? Hvorfor forrådte han Hitler i sidste øjeblik? Og hvordan endte en af regimets mest magtfulde mænd med at være forklædt og tigge for sit liv? Himmler og hans imperiums sammenbrud, naziterrorens arkitektsfald. I begyndelsen af 1945 var det tredje rige på randen af kollaps. De allierede sejr syntes uundgåelig efter den mislykkede Ardenner-offensiv, mens den røde hærs ubarmhjertige fremrykning fra øst drænede de sidste reserver af tysk modstand. Drømmen om et imperium, der dominerede Europa, var forsvundet, og krigen var på vej mod sin fatale afslutning. Adolf Hitler, tilbagetrukket i sin Berlinbunker, forblev overbevist om, at han stadig kunne vende situationen. I denne tilstand af fornægtelse og isolation anerkendte han ikke, at hans imperium var i ruiner. I mellemtiden var Heinrich Himmler, leder af SS og en af de mest magtfulde mænd i regimet, i en unik position til at træffe afgørende beslutninger om Tysklands fremtid, selvom hans planer var meget anderledes end førerens egne. Heinrich Himmler var ikke blot leder af SS, den frygtede nazistiske sikkerhedsorganisation, der havde kontrolleret koncentrationslejrene, Gestapo og statens repressive apparat, men også arkitekten bag en struktur parallel med den tyske stat selv. Under hans kontrol var SS vokset til en styrke på 900.000 mand, og dens indflydelse nåede alle hjørner af det tyske liv, fra hæren med Waffen-SS til rigets vigtigste industrier. Situationen i Tyskland var dramatisk anderledes end tidligere år. Riget blev slidt ned af krigen på alle fronter. Infrastrukturen, der i det væsentlige var ødelagt af de allieredes bombardementer, kunne ikke længere opretholde krigsindsatsen. Fabrikker stod stille eller kørte med minimal kapacitet. Brændstofmanglen betød, at pansrede køretøjer og motoriserede divisioner ikke længere kunne fungere effektivt. I denne sammenhæng befandt Himmler sig i stigende grad isoleret fra magtens kerne i det tredje rige. Trods at have opnået betydelig indflydelse inden for regimet, gjorde hans manglende militære erfaring og hans kommando over et bureaukratisk apparat snarere end den her ham sårbar over for kritik fra andre medlemmer af naziledelsen, såsom Wehrmacht-generalerne, der så ham som en svag leder ud af stand til effektivt at håndtere situationen. Efter det mislykkede attentatforsøg på Hitler i juli 1944, hvor flere højtstående Wehrmacht-officerer blev impliceret, brugte Himmler den efterfølgende udrensning til at eliminere mange af sine rivaler inden for selve regimet. Han udnyttede Hitlers mistillid til hærens generaler til at sikre sig en stadig mere fremtrædende position i nazistadministrationen. Efterhånden som krigen skred frem, så Himmler sig selv som manden, der kunne overleve det tredje riges fald og tilpasse sig nye realiteter, efterhånden som nederlagene fortsatte med at hobe sig op. Fiasko ved fronten. Himmlers fatale brud med Hitler. Ved udgangen af 1944, mens Wehrmacht var fuldstændig udmattet, satte Hitler sin sidste håb i Waffen-SS-styrkerne, som Himmler havde skabt som en elitestyrke. Udfaldet af slaget var dog katastrofalt. Ardenner-offensiven, der blev indledt i december 1944 i håb om at splitte de allierede styrker og generobre tabt territorium, viste sig at være en fiasko. De tyske soldater, dårligt trænede, dårligt udstyrede og med knappe forsyninger, kunne ikke modstå de allieredes fremrykning. I mellemtiden rykkede sovjetiske styrker uophørligt frem fra øst, og Himmler, der var blevet udpeget til at overtage kommandoen over flere fronter som militærkommandør, blev tildelt et af krigens mest kritiske slag, forsvaret af Pommern. Hitlers beslutning om at tildele Himmler dette ansvar var en desperat handling. Himmler, der manglede betydelig militær erfaring, mislykkedes spektakulært i forsvaret af denne nøgleregion. Manglende forberedelse, lav moral blandt tropperne og manglen på materielle ressourcer resulterede i et ydmygende nederlag. De sovjetiske styrker formåede at bryde igennem de tyske linjer og nærmede sig Berlin farligt.
Denne militære fiasko var særligt ydmygende for Himmler, da han gennem hele krigen havde været en ivrig forsvarer af SS overherredømme. Det var lykkedes ham at udvide sin magt over Wehrmacht og rigets politistyrker gennem sin kontrol over paramilitære enheder og koncentrationslejre. Hans ry som SS-leder var bygget på disse enheders brutalitet og effektivitet, men som militærkommandør viste han sig at være en inkompetent leder. Sammenbruddet af forsvaret i Pommern førte til, at Himmler blev frataget sin militære kommando den 20. marts 1945. Ydmygelsen ved hans afskedigelse var dobbelt. Ikke blot blev han frataget kontrollen over de tyske styrker i øst, men hans position i Hitlers inderkreds begyndte hurtigt at forværres. I hans sted udnævnte Hitler Wehrmacht-general Hans Guderian til at overtage kontrollen over Berlins forsvar. Fra det øjeblik mistede Himmler ikke blot sin position ved frontlinjen, men også Hitlers gunst. Selvom SS forblev en magtfuld organisation, betød tabet af hans rolle som militærkommandør, at Himmler ikke længere var på magtens højdepunkt. Den personlige og politiske ydmygelse pressede ham til at træffe mere hensynsløse beslutninger. Det var på det tidspunkt, at Himmler, bevidst om rigets forestående nederlag, begyndte at overveje andre veje til sin politiske overlevelse. I stedet for at fortsætte med blind loyalitet over for Hitler, indtog Himmler en mere pragmatisk holdning. Mens Hitler fortsatte med at klamre sig til ideen om sejr for enhver pris, så Himmler, at krigen var tabt. Hitlers fysiske og psykiske sygdom, kombineret med hans fiasko som militær leder, havde skabt en kløft mellem ham og mange af de øverste ledere i hans regime. I stedet for at forblive loyal over for en faldende Hitler, begyndte Himmler at opbygge et netværk af kontakter med vestmagterne. Han kontaktede neutrale repræsentanter i Sverige og søgte kommunikationskanaler med de vestlige allierede, nærmere bestemt USA, Storbritannien og Frankrig. Himmler forstod, at hvis han kunne få de allierede til at acceptere en delvis overgivelse, der udelukkede Sovjetunionen, kunne han muligvis sikre Tysklands overlevelse under et antikommunistisk regime, hvor han ville spille en central rolle. Denne strategi var, udover at være risikabel, dybt forræderisk. Himmler vidste, at Hitler aldrig ville have accepteret en delvis overgivelse, og slet ikke forhandlinger med rigets fjender. Ikke desto mindre var Himmler i sin voksende desperation villig til at tage risikoen. Den 20. april 1945 deltog Himmler i en gestus af tilsyneladende loyalitet i Hitlers fødselsdagsfest i Berlin, selvom sovjetiske tropper allerede var ved byens porte samme eftermiddag. Under fejringen svor Himmler loyalitet til Hitler, men hans sande troskab lå nu hos de vestlige allierede. I løbet af disse uger med nytteløs planlægning begyndte Himmler at opføre sig mere og mere uberegnelig. Han forlod sjældent sit tog, som var utilstrækkeligt udstyret til missionen, kun havde en telefonlinje og manglede ordentlige kort eller en radio til at kommunikere med fronten. Han viste også ringe interesse for arbejde og så det som en meningsløs indsats. Han arbejdede kun 4 timer om dagen og kun efter at have fået massage hver morgen, efterfulgt af frokost og en lang lur. Manglen på lederskab blev tydelig i den tyske hærs præstation på Østfronten. Mens Sovjetunionen ubønhørligt rykkede frem, fokuserede Himmler sine bestræbelser på at skabe en personlig flugtrute og kontakte neutrale mellemmænd, der kunne lette forhandlingerne med de vestlige allierede. Hans logik var enkel. Hvis han kunne positionere sig som en antikommunistisk leder, der var villig til at overgive sig til de allierede, kunne han måske redde ikke kun Tyskland, men også sig selv. Konspiration og forræderi, Himmlers sidste træk. Himmler overvejede at forhandle en fredsaftale uafhængigt. Hans mål var ikke kun at redde Tyskland fra den sovjetiske invasion, men også at positionere sig som Hitlers efterfølger i et scenarie, hvor det tredje rige allerede var på randen af opløsning. For at udføre sine planer brugte Himmler en af sine nærmeste samarbejdspartnere, Felix Kersten, en baltisk født fysioterapeut, der havde været en nøglefigur i hans privatliv, på grund af sin evne til at lindre de frygtelige mavesmerter, Himmler led af. Kersten, der var flyttet til Sverige, fungerede som mellemmand i forhandlingerne med grev Folke Bernadotte, leder af det svenske Røde Kors. Der blev udvekslet breve mellem de to mænd, og direkte møder blev arrangeret af Walter Schellenberg fra RSOA, SS efterretningstjeneste.
Samtidig udstedte Himmler et direktiv, der beordrede jøder til at marchere fra befæstningsprojektet ved den østrig-ungarske grænse til Mauthausen. Hans hensigt var at bruge disse fanger som gidsler i potentielle fredsforhandlinger. Tusinder døde under disse tvangsmarcher, et vidnesbyrd om den brutalitet, der karakteriserede Himmlers regime selv i dets sidste dage. Den i 22. April mødtes Himmler med Norbert Masur, en svensk repræsentant for World Jewish Congress, for at diskutere løsladelsen af jødiske koncentrationslejrfanger. Som et resultat af disse forhandlinger blev ca. 20.000 mennesker befriet i operationen De Hvide Busser. Under dette møde forsøgte Himmler at retfærdiggøre holocaust over for Masur ved fejlagtigt at hævde, at krematorierne i lejrene var blevet bygget til at håndtere ligene af fanger, der var døde af en tyfusepidemi. Han hævdede også meget høje overlevelsesrater for Auschwitz og Bergen-Belsen-lejrene, på trods af at disse steder allerede var befriet, og det var klart, at hans påstande var falske. Den 23. april mødtes Himmler direkte med Bernadotte på det svenske konsulat i Lübeck. Han præsenterede sig selv som Tysklands midlertidige leder og hævdede, at Hitler ville være død om et par dage. I håb om, at britterne og amerikanerne ville kæmpe mod sovjetterne sammen med det, der var tilbage af Wehrmacht, bad Himmler Bernadotte om at informere General Dwight Eisenhower om, at Tyskland ønskede at overgive sig til de vestlige allierede og ikke til Sovjetunionen. Bernadotte anmodede Himmler om at fremlægge sit forslag skriftligt, hvilket Himmler indvilligede i at gøre. I mellemtiden havde Göring et par timer tidligere sendt et telegram, hvor han bad Hitler om tilladelse til at overtage lederskabet af riget i sin egenskab af Hitlers udpegede efterfølger, en handling som føreren fortolkede som et krav om, at han skulle træde tilbage eller blive udsat for et kup. Den 27. april blev Himmlers SS-repræsentant i Hitlers hovedkvarter i Berlin, Hermann Fegelein, taget til fange i civilt tøj, mens han forberedte sig på at desertere. Han blev arresteret og ført tilbage til førerbunkeren, hvor han senere skulle henrettes. Natten til den 28. april sendte BBC en reportage om Himmlers forhandlingsforsøg med de vestlige allierede. Hitler, der havde betragtet Himmler som den næstmest loyale mand efter Joseph Goebbels, var rasende over dette forræderi og erklærede, at Himmlers hemmelige forhandlinger var det værste forræderi, han nogensinde havde oplevet. Hitler beordrede Himmlers anholdelse og afskedigede Fegelein fra alle hans positioner. På det tidspunkt var sovjetiske styrker rykket frem til Potsdamer Platz, kun 300 meter fra Rigskancelliet, og forberedte sig på at invadere bygningen. Denne rapport, kombineret med Himmlers forræderi, fik Hitler til at skrive sit testamente. I dokumentet, der blev færdiggjort den 29. april, dagen før hans selvmord, erklærede Hitler både Himmler og Göring for forrædere. Han fjernede Himmler fra alle partiers statsposter og ekskluderede ham fra nazistpartiet. Hitler udnævnte storadmiral Karl Dönitz til sin efterfølger. Himmler mødtes med Dönitz i Flensborg og tilbød at være hans næstkommanderende. Han hævdede, at han havde ret til en stilling i Dönitz' provisoriske regering som Reichsführer, SS, i den tro, at SS ville være i en god position til at genoprette og opretholde orden efter krigen. Dönitz afviste gentagne gange Himmlers forslag og indledte fredsforhandlinger med de allierede. Det endelige magtspil, en falden leders desperate ambition. Den 28. april 1945, efter at hans hemmelige forhandlinger med de allierede var blevet afsløret, fratog Hitler Himmler alle hans positioner og ekskluderede ham officielt fra SS. Denne fordømmelse markerede afslutningen på hans institutionelle rolle inden for riget, som han havde været med til at opbygge i mere end et årti. Hitler, der indtil da havde betragtet ham som en af sine mest pålidelige samarbejdspartnere, erklærede ham nu for forræder i sit politiske testamente. Trods denne formelle afskedigelse beholdt Himmler sit operationelle netværk inden for SS-strukturerne intakt. Årelang omhyggelig opbygning af et sikkerhedsapparat parallelt med staten havde givet ham ressourcer og personale, som han potentielt kunne mobilisere til sine formål. Hans kontakter strakte sig også til neutrale personer i lande som Sverige og Schweiz, forbindelser han havde dyrket under de seneste forhandlinger. Med Berlin omringet af sovjetterne og Hitler isoleret i sin bunker, vendte Himmler sin opmærksomhed mod den provisoriske regering, som Karl Dönitz havde etableret i Flensborg i det nordvestlige Tyskland.
Den 18. maj, efter at Hitlers død var blevet bekræftet, overtog Dönitz officielt præsidentposten for riget i henhold til bestemmelserne i Hitlers testamente. Denne Flensborg-regering repræsenterede den sidste rest af officiel tysk autoritet, anerkendt af de militærstyrker, der endnu ikke havde overgivet sig. Mellem 1 og 6 maj forsøgte Himmler at integrere sig i denne nye regeringsstruktur. I sin kommunikation med Dönitz præsenterede han SS som en organiseret styrke, der var i stand til at opretholde den indre orden i overgangsperioden. Han argumenterede for, at hans ekspertise inden for sikkerhed og kendskab til efterretningsstrukturer ville være værdifuld i forhandlingerne med de vestlige allierede, især i betragtning af den voksende frygt for sovjetisk ekspansion. Dönitz, en karriereadmiral med ringe forbindelse til partiapparatet, vurderede situationen pragmatisk. Hans provisoriske regering opererede under ekstremt begrænsede omstændigheder. Den manglede international anerkendelse, kontrollerede kun en brøkdel af tysk territorium, og dens primære mål var at forhandle en ordnet overgivelse for at minimere tyske tab, især blandt civile og soldater, der flygtede fra det sovjetiske fremstød. Efterretningsrapporter, der nåede Flensborg, gjorde de allieredes holdning klar. Enhver regeringsstruktur, der omfattede fremtrædende personer fra naziregimet, især dem, der var forbundet med holocaust-grusomheder, ville blive afvist med det samme. Himmler toppede listen over eftersøgte krigsforbrydere. I de første dage af maj holdt Dönitz Himmler i en tvetydig position, idet han hverken formelt integrerede ham i regeringen eller endeligt afviste hans tilbud. Denne strategi var baseret på praktiske overvejelser. Under forhandlingerne med de allierede skulle han opretholde kontrollen over alle tyske styrker, der endnu ikke havde nedlagt våbnene, inklusive SS-enheder, der stadig var loyale over for Himmler. Den 6. maj, på et officielt møde i den midlertidige regerings hovedkvarter, meddelte Dönitz sin endelige beslutning til Himmler. Der var ingen mulighed for ham at være en del af regeringen eller forhandlingerne med de allierede. Tilstedeværelsen af den tidligere Reichsführer SS var en uoverstigelig hindring for enhver overgivelsesaftale og kompromitterede uopretteligt den midlertidige regerings legitimitet. Denne beslutning markerede afslutningen på Himmlers forhåbninger om at beholde enhver institutionel magtposition. Uden adgang til officielle strukturer og vel vidende, at de allierede søgte ham som en topkrigsforbryder, krævede situationen drastiske foranstaltninger. I løbet af natten mellem den 6. og 7. maj forberedte Himmler og en lille gruppe kollaboratører falske identitetsdokumenter og planlagde flugtruter, der ville undgå større allierede kontrolposter. Forvandlingen var bemærkelsesværdig. Manden, der havde ledet Europas mest omfattende sikkerhedsapparat, der kontrollerede politi, koncentrationslejre og elitemilitære enheder, forberedte sig nu på at leve i skjul. Hans magtnetværk, selvom det var delvist operationelt i nogle isolerede områder, var hurtigt ved at gå i opløsning i lyset af de fremrykkende besættelsesstyrker. Himmler forlod Flensborg den 7. maj og begyndte den sidste fase af sin karriere som flygtning. Med begrænsede ressourcer, falsk dokumentation under navnet sergent Heinrich Hitzinger og en lille gruppe loyale mænd flygtede den tidligere SS-kommandør sydpå i håb om at finde mindre kontrollerede områder eller mulige flugtruter til neutrale lande. Reichsführerens Flucht enträngt man's Desperation. Da Himmler forlod Dönitz' regering, besluttede han sig for at antage en ny identitet for at undgå at blive identificeret af de allierede. Han forklædte sig som en simpel sergent Heinrich Hitzinger, et medlem af den tyske hærs hemmelige feltpoliti. Sammen med ham rejste en lille gruppe betroede mænd, alle forklædte og under falske identiteter. Med denne reducerede gruppe begyndte Himmler sin flugt og bevægede sig sydpå gennem Tyskland, hvor han håbede at finde tilflugt i mindre overvågede områder. Hans mål var at nå et sikkert sted, sandsynligvis zoner stadig under tysk kontrol, som Bayern, eller muligvis at krydse grænsen til Schweiz eller Spanien. De dage Himmler tilbragte på flugt var en plage af usikkerhed, da de allierede patruljer var overalt i Tyskland. Med landet hærget af krig var vejene ugæstfrie, fulde af flygtninge, demobiliserede soldater og murbrokker. De resterende tyske militærkøretøjer var knappe, og mange var nedbrudte eller ubrugelige på grund af brændstofmangel og mangel på ressourcer.
Himmler og hans lille gruppe rejste til fods og rykkede forsigtigt frem gennem ødelagte marker og forsøgte at undgå hovedruter, hvor de allierede soldater udførte kontrol. Den 10. maj 1945 rykkede Himmler sydpå. De 15 mænd, uden tvivl godt bevæbnet med pistoler og maskingeværer, brugte 4 store Wanderer V11-vogne, som Himmler havde været meget foretrukket under sine tidligere besøg ved fronten. Næste dag ankom gruppen til den lille by Delver, et par kilometer sydøst for Fredstad ved Idafloden. Dagen efter nåede konvojen Mana. På grund af kaoset på vejene forårsaget af flygtninge, tyske tropper og ødelagte køretøjer, havde det taget dem 2 dage at rejse kun 96 kilometer sydpå med fly. Himmlers gruppe blev fanget på den nordlige bred af Elbens udmunding uden mulighed for at flytte køretøjerne. De 4 store biler blev efterladt, og gruppen gik til flodbredden ved Bebühl. Efter at have ledt og forhandlet, betalte Himmlers gruppe en fisker 500 rigsmark for at fragte dem over floden til byen Neuhaus ved udmundingen af Oerfloden. Fra det øjeblik rejste Himmlers gruppe til fods. I løbet af de næste 5 dage bevægede gruppen sig frem af landlige stier, sov på gårde, i lader eller endda langs vejkanten, hvor de blev mere og mere beskidte og ujævne, ømme og udmattede. Den 10. maj ankom gruppen til Bremwörde, en lille by ved Ostefloden. Planen var at gå gennem det åbne landskab for at undgå at blive viklet ind i byerne mellem Hamburg og Bremen, som begge var under fuld britisk besættelse. Den 10. maj flyttede gruppen ind i et landsted på Wallstraße i Bremwörde. I 2 dage forsøgte medlemmer af gruppen at få særlige rejsetilladelser fra den lokale borgmester, som var blevet udpeget under den nye britiske myndighed. De søgte papirer, der ville give dem mulighed for at passere gennem kontrolposten af en eller anden opdigtet grund, såsom en gruppe syge tyske soldater, der vendte hjem til München. Borgmesteren, der sandsynligvis indså, at gruppen repræsenterede en form for nazistiske flygtninge, og som ikke var villig til at modarbejde sine nye overordnede, afviste alle deres bønner. Himmlers gruppe forblev på landstedet fra 18. maj til 21. maj, før de besluttede at forsøge at passere kontrolpunktet og fortsætte deres rejse. Himmler og hans 2 hjælpere, Grohmann og Macker, ville blive tilbage, mens resten af gruppen forsøgte at krydse broen. Kl. 15.00 gik Kiermaier og Himmlers personlige læge, Dr. Gebhardt, til broen, tilsyneladende uvidende om, at der var et ubevogtet vadested et kort stykke nedstrøms, hvor alle kunne have krydset uden problemer. Hensigten var at krydse broen og, hvis der ikke var problemer, vende tilbage for at hente de andre. Kl. 16.00 blev de 2 tyskere stoppet på broen af Sergeant Arthur Britton fra den 103. feltsikkerhedsreserveafdeling af den britiske hærs efterretningskorps. Han undersøgte mændenes demobiliseringskort og vidste straks, at de som hemmeligt feltpoliti burde arresteres, men holdt dette for sig selv. Britton lærte hurtigt af Dr. Gebhardt, at han blot var forskuddet på en langt større gruppe syge, tidligere hemmelige politisoldater. Britton sørgede hurtigt for 2 militærlastbiler og en eskorte til at bringe resten af Gebhardts kammerater ind. Lastbilerne vendte behørigt tilbage med Gebhardt og resten af gruppen, men uden 3 mænd, Himmler og hans hjælpere. Hele gruppen blev arresteret og ført til den civile interneringslejr Westertimke nær Bremen. Sergeant Britton holdt dog fast i Dr. Gebhardt, og sammen gik de til bondegården for at hente de 3 resterende mænd, men ved ankomsten var Himmler og hans kohorter smuttet væk. Britisk efterretningstjeneste blev alarmeret om 3 formodede hemmelige feltpolitiflygtninge i området. Himmlers lille gruppe antog, at Kiermaier og Gebhardts gruppe havde krydset broens kontrolpunkt med succes. De ventede og gjorde det derefter deres forsøg den 22. maj. Trioen gik gennem Bremens gader. Grohmann og Macker bar lange SS-officersfrakker uden insignier og gik på hver side af den meget kortere Himmler, der bar rester af en tysk hæruniform, en blå regnfrakke og en øjenklap. Før de nåede broen, stoppede en britisk patrulje dem og eskorterede dem til møllen til afhøring. Sergeant Britton modtog dem og rapporterede deres ankomst telefonisk til stabssergeant John Hock. Heinrich Himmler var nu i de allieredes hænder, men i øjeblikket var hans sande identitet ukendt for dem. Han var blot endnu en lavt rangeret tysk soldat, der skulle behandles i en interneringslejr på grund af sin enhedsrolle under krigen.
Himmler tilbragte sin første nat i britisk fangenskab med Grohmann og Macker sovende på gulvet i møllen, hvor de brugte kornsække som madrasser. Det, der betød noget, der var, at hvis Himmlers falske identitet holdt stand, kunne han forvente at blive løsladt efter et par uger eller måneder, måske endda tidligere, hvilket ville give ham mulighed for at fortsætte sin plan, da han havde fortalt Dönitz udenrigsminister Schwerin von Krosigk i begyndelsen af maj 1945, da han sagde, at de allierede aldrig ville finde ham, at han ville forblive skjult og afvente en gunstig politisk udvikling. Da de blev afhørt, hævdede Himmler og hans ledsager at være sergenter i det hemmelige feltpoliti, men de slørede SD-stempler på deres papirer vakte mistanke. Da briterne undersøgte Himmlers bagage, konfiskerede de et stort forstørrelsesglas indgraveret med nazistiske ørnevinger, men tilsyneladende ikke yderligere opmærksomhed på det. Resten af Himmlers personlige ejendele, nogle af dem indgraveret med hans HH-monogram eller endda hans RFSS-titel, var blevet gemt på gården og ville blive opdaget meget senere af underofficerer fra efterretningskorpset. Død og konspiration, Himmlers mystiske ende. Tilfangetagelsen af Heinrich Himmler den 21. maj 1945 markerede afslutningen på den mest uhyggelige figur, der var tilbage fra det tredje rige. Manden, der havde overvåget oprettelsen og udvidelsen af koncentrations- og udryddelseslejrene, arkitekten bag den endelige løsning, var nu i britisk varetægt. Hans død var dog ikke et direkte resultat af den retfærdighed, han fortjente, eller af en formel retssag. I stedet var hans afslutning indhyllet i mystik, omgivet af omstændigheder, der stadig er genstand for debat den dag i dag. Den 23. maj kl. 7:00 blev Himmler og hans ledsagere ført til Westertimke, hovedkvarteret for Camp 6, den britiske hærs 5-årfyrer. Sikkerhedsstation og ankom omkring kl. 9:00. Efter forhør blev Himmler og hans hjælpere ført 72 km sydøst til Barnstedt, en særlig forhørslejr nær landsbyen Lüneburg, og ankom efter flere stop omkring kl. 18:30. Himmler blev straks genkendt af nogle fanger, der stod ved hegnet og jagtog de nyankomne, på trods af hans barberede overskæg og den sorte øjenklap, især af fangen Karl Kaufmann, den tidligere gavlejder af Hamborg, der havde mødt Himmler ved flere lejligheder. Himmler vidste nu, at spillet var slut. Før eller siden ville briterne blive informeret om hans identitet af en fange. Alligevel havde han et par kort tilbage at spille. Han var trods alt den højst rangerede nazist i allieret fangenskab og besad en enorm mængde hemmelige oplysninger, han kunne bruge til sin fordel, herunder potentielt pinlige detaljer for briterne. Måske, tænkte Himmler, kunne han stadig lave en eller anden form for aftale. Himmler krævede at se lejrkommandanten, kaptajn Thomas Sylvester, og efter nogle diskussioner med britiske underofficerer fik han et interview kl. 19:00. Himmler førte trioen til Sylvesters kontor. Den britiske officer beskrev Himmler som lille, sygelig og sjusket klædt. Hans ledsagere så anderledes ud. Tydeligvis militærmænd, høje og ranke i kropsholdning med strenge hårklipninger. Sylvester beordrede Grohmann og Macher fjernet fra sit kontor og sat under nøje opsyn. Himmler tog derefter et par briller på. Sylvester spurgte ham om hans navn, hvortil fangen stille svarede, "Jeg er Heinrich Himmler." Sylvester ringede straks til den britiske 2, armés hovedkvarter i Lüneburg, og talte med Major Norman Rice, en efterretningsofficer, der i starten ikke troede på ham. Efter en noget forvirrende samtale meddelte Major Rice dog, at han straks tog til Barnstedt. Mens Sylvester ventede på hjælp, beordrede han Himmler til at klæde sig af, og underofficererne undersøgte omhyggeligt hans tøj. De fandt en messingkapselbeholder med et glasflaske, tydeligvis en cyanidkapsel. Sylvester spurgte Himmler, hvad det var. Han svarede, "Det er min medicin, den kurerer mavekramper." En anden messingbeholder blev fundet, som var tom. Sylvester beordrede en fuldstændig kropsrensagelse, men undersøgte ikke Himmlers mund af frygt for, at han måske havde cyanidkapslen klar til at dræbe sig selv. Major Rice og hans hold af efterretningsofficerer ankom til Barnstedt omkring kl. 19:30. Rice medbragte et fotografi af Himmler i hans sorte Allgemeine SS-uniform, sammen med en kort biografi, der indeholdt hans fødselsdato, medlemsnummer i nazistpartiet og SS, samt en kopi af hans underskrift. Rice havde dog ingen oplysninger om vægt, højde eller andre personlige forhold, og heller ikke et sæt fingeraftryk. Hans opgave var enkel,
at fastslå Himmlers identitet ud over enhver rimelig tvivl. Himmler gav et vagtsvar, da han blev spurgt om sit NSDAP-medlemsnummer og et tilsvarende upræcist, men rimeligt nøjagtigt SS-nummer. Han opgav korrekt sin fødselsdato, og da han blev bedt om en underskrift, indvilligede han i den mærkelige betingelse, at den skulle destrueres umiddelbart efter. Underskriften matchede det eksemplar, Rice havde medbragt, og Himmler blev formelt identificeret som Reichsführer SS. Rice ringede til Lüneburg og talte med sin overordnede, oberst Michael Murphy, chef for efterretningstjenesten for den britiske 2. armé. Murphy kom for at tage sig af Himmler, den eftertragtede fange. På det tidspunkt var Murphy nået utilpas og led af følgerne af en række sejrsfester. Han ankom til lejren kl. 21:45. Rice og Murphy konfererede, hvorefter Murphy beordrede Himmler til at klæde sig af for anden gang, hvilket han nægtede. Murphy truede med at få ham klædt af med magt, og Himmler efterkom modvilligt. Bagefter nægtede Himmler at tage den britiske kampuniform på og bar kun en grå tysk herskjorte, sit undertøj og sokker, da hans originale uniform var blevet konfiskeret af briterne. Han fik et militærtæppe i stedet for en frakke. Murphy besluttede, at en læge skulle udføre en kropslig søgning, ikke i lejren, men i et rekvireret hus i Lüneburg, der ildevarslende havde fået navnet Huset til særlige formål, beliggende på adressen Uelsener Strasser 1 A. En læge skulle møde dem ved huset. Klokken 22:40 satte Himmler sig ind i en bil, placeret på bagsædet mellem Murphys næstkommanderende og en vagt med Murphy på passagersædet foran. Himmler gav endda kørselsvejledning, da Murphy farede vildt på vej til Lüneburg. Værelset var i modsætning til officielle rapporter og illustrationer fra den tid umøbleret og meget koldt med vinduerne vidt åbne. Himmler klædte sig ifølge rapporten af for 3. gang. Murphy forlod værelset, sandsynligvis for at bruge badeværelset, stadig lidende af tømmermænd, de eneste andre i værelset, ud over doktoren. Wells var kompagnisergent Major Austin. I sin søgen efter gift besluttede Wells at undersøge Himmlers mund først i stedet for hans endetarm. Wells undersøgte Himmler grundigt, beroligede ham og bad ham derefter om at åbne munden. Himmler adlød. Wells udtalte senere, at han så spidsen af en lille genstand stikke ud mellem Himmlers venstre kind og hans tænder. På dette tidspunkt bed Himmler hårdt ned i genstanden og i Wells fingre og knuste en glasampul med cyanid. Hans ansigt forvred sig af smerte og blev lysrødt, hans årer bulede ud, hans øjne blev glasagtige, og han kollapsede på gulvet. Wells råbte, "Min Gud, det er i hans mund. Han har gjort det mod mig." Flere andre mennesker stormede ind i rummet, mens Wells forsøgte at rense Himmlers mund med en fugtig klud og give kunstigt åndedræt. På et tidspunkt blev Himmler holdt fast i anklerne i et forsøg på at tvinge giften ud. Himmler trak vejret tungt i 3 sekunder, og hans puls fortsatte i yderligere 1 minut. Så døde han. Himmlers obduktionsrapport bemærkede nogle hudafskrabninger på hans hale. Hans næse var let bøjet til højre, og der blev observeret visse ansigtsasymmetrier på liget, som ikke var synlige på fotografier af Himmler, mens han var i live. Dokumenterne relateret til Himmlers død, herunder rapporter om hans tilfangetagelse og obduktionen, forbliver klassificeret. Disse filer vil ikke blive frigivet før 2055, hvilket har givet næring til den fortsatte interesse for omstændighederne omkring hans død. Det forbandede guld, Himmlers mørke planer om at flygte. Heinrich Himmlers skæbne efter hans mislykkede flugt og efterfølgende anholdelse er en af de mest gådefulde tragedier i det Tredje Riges historie. Men hvad der er endnu mere gådefuldt, er Himmlers sidste bevægelser i dagene før hans tilfangetagelse, såvel som de motiver, der drev ham til at træffe så risikable beslutninger. Gennem hele sit liv havde Himmler været en mester i manipulation og konspiration, og i sine sidste dage syntes han villig til at vende tilbage til sine gamle taktikker i håb om at sikre sin personlige overlevelse. Gennem hele 2. verdenskrig havde Himmler ikke blot samlet politisk og militær magt, men også et netværk af finansielle ressourcer, der stort set forblev skjulte. Som leder af SS og kommandør for Rigspolitiet overvågede Himmler et enormt maskineri af undertrykkelse og økonomisk udnyttelse.
Udover de ressourcer, han kontrollerede gennem sine officielle positioner inden for Nazi-administrationen, havde Himmler også organiseret en række skjulte reserver, der omfattede store mængder guld og udenlandsk valuta. I krigens sidste måneder vidste Himmler, at nederlag var uundgåeligt, men han håbede, at adgang til disse ressourcer kunne hjælpe ham med at forhandle en flugt, der ville redde ham selv og hans loyale tilhængere. Et af de mest mystiske aspekter af Himmlers sidste dage er hans forbindelse til guld. Et dokument, der blev opdaget i 2015 i det amerikanske nationalarkiv, viser, at Himmler beordrede guld og valuta til en værdi af 900 kilogram til at blive deponeret i en hvælving på et posthus i byen Plauen, i realiteten en hemmelig hvælving. Byen Plauen, der blev hårdt bombet, faldt til fremrykkende amerikanske styrker den 16. april 1945, en begivenhed, som Himmler må have kendt til og været informeret om, mens han stadig var Reichsführer, SS. Himmler ville også have vidst, at Plauen var udpeget som en del af den sovjetiske besættelseszone i efterkrigstidens Tyskland, da et kort, der viste Tysklands efterkrigsdeling, var blevet erobret af tyskerne under Ardenner-offensiven den foregående vinter, hvilket forårsagede en del røre i den tyske overkommando. Amerikanerne opdagede faktisk ikke lageret før den 26. april 1945, 11 dage efter besættelsen af byen, og så vidt Himmler vidste, var det ikke blevet fundet, da han begyndte sin bevægelse mod Harzen i den anden uge af maj 1945. Denne hemmelige bankkonto blev åbnet efter Himmlers personlige ordre og i hans navn i april 1944, hvilket igen viser, at Himmler forberedte en form for flugt fra Tyskland. Den kan også have været en af flere lignende gemmer etableret af Himmler, som vi simpelthen ikke har nogen information om, begravet et sted i endnu ikke undersøgte arkiver. Obersturmbannführer Werner Grothmann forklarede, at Himmler planlagte, at hans lille gruppe af underordnede, i alt 15 mand, først skulle drage til Harzen og gemme sig der i et par uger eller måneder, indtil det indledende kaos under besættelsen havde lagt sig. Samtidig ville måske en af hans loyale underordnede drage videre i civilt tøj til byen Plauen, etablere kontakt med lokale nazistiske organisationer, især de embedsmænd, der var ansvarlige for guldet, og derefter hente noget af eller alt guldet, bringe det tilbage til Harzen, og derefter, passende forklædt og med de korrekte falske identitetsdokumenter, bevæge sig mod Alperne og krydse ind i Italien eller Schweiz. En særlig guldjagtenhed på 75 mand fra den amerikanske hær med kodenavnet Task Force Fisher og under kommando af den amerikanske kystvagts løjtnantkommandør Joel Fisher, en advokat fra Washington D.C. i det amerikanske finansministerium, havde fulgt amerikanske enheder, mens de rykkede frem gennem det centrale Tyskland og samlede naziguld og valutaer undervejs. I Plauen indrømmede embedsmænd fra Reichsbank, at der var poser med guld inde i et pengeskab i posthusets kælder, men sagde, at de ikke havde nøglen. Nøglen var i besiddelse af en embedsmand, der var blevet dræbt i et bombeangreb, og hans lig var sammen med nøglen begravet under tonsvis af murbrokker. Task Force Fisher modtog assistance fra et ingeniørfirma, der brugte sprængstoffer til at åbne det hemmelige hvælvingskammer. Fisher og hans mænd opdagede følgende i 1955 priser. $250.000 i amerikanske guldmønter, 1 million schweiziske frank også i guldmønter, 98.500 hollandske floriner i guldmønter og 151,503 norske kroner i guld. Der var også en mindre mængde jugoslaviske dinarer og ungarsk valuta. I alt vejede guldmønterne 900 kilogram og var pakket i 35 sække. Hvis vi tror på Werner Grothmann, og det har vi ingen grund til ikke at gøre, giver det, han sagde, mening. Himmlers plan var tydeligvis at forlade Tyskland og krydse Alperne til Italien eller Schweiz. Det er slående at bemærke i historiebøgerne, at mange nazistiske krigsforbrydere drog til Italien, hvor flugtruterne løb ned gennem Tyskland og Østrig til havnen i Genova. Derfra, efter at have fået Røde Korspas og måske argentinske indrejsevisaer, var det ret nemt at gå ombord på et skib og sejle til Sydamerika, mens nogle andre også drog til Mellemøsten, især til Syrien. Var dette Himmlers endelige plan? Det får vi aldrig at vide, for Himmler blev selvfølgelig taget til fange af briterne og døde under meget mystiske omstændigheder, mens han var i deres varetægt.
I 1945, mens Himmler forsøgte at forhandle med de allierede gennem grev Bernadotte, havde SS-lederen 2 pengeskabe opbevaret i hjemmet hos SS-Schützenführer Heinrich Sprenger, en højtstående stabsofficer i Heeresgruppe Vistula, Himmlers sidste militære kommando på Østfronten. Ifølge Sprengers kone indeholdt det ene pengeskab guld, smykker og personlige ejendele, herunder en værdifuld perlekæde og flere diamantbesatte ure. Det andet pengeskab indeholdt en stor mængde pengesedler i forskellige udenlandske valutaer. Pengene blev afhentet fra fru Sprenger af et medlem af Himmlers stab, ukendt for hende, natten til den 12. 13. maj 1945 og blev aldrig set igen. På det tidspunkt var Himmler allerede på farten og havde forladt området. Havde officeren, der samlede de 2 pengeskabe op, ordre til at tage dem til Harzen, til det formodede skjulested, Grothmann nævnte. Det er en mulighed. Eller måske forsynede officeren sig blot vel vidende, at Himmler allerede havde forladt området. Himmler og hans gruppe så ikke ud til at rejse med kister med guldbarer eller kontanter i deres køretøjer. Den eneste omtale af penge kommer, da Himmlers gruppe efterlod deres biler og bestikkede en fisker med 500 rigsmark for at fragte dem over en flod. Briterne rapporterede aldrig, at de havde fundet Himmler og hans 14 ledsagere med lommer fulde af guld, diamanter eller kontanter, og Himmlers hjælpere sagde aldrig i interviews efter krigen, at briterne havde stjålet værdigenstande fra dem. Det synes derfor sandsynligt, at Himmler havde til hensigt at genforenes med sin bærbare rigdom senere på sin planlagte rejse. Udover de ressourcer, der var skjult i de hemmelige gemmer i Plauen, havde Himmler adgang til en anden betydelig kilde til rigdom, et hus i Berchtesgaden-området i det sydlige Tyskland. Denne ejendom, som han havde købt i 1943 til sin elskerinde Hedvig Pothast, var kendt som Schnögel am See. Der havde Himmler opbevaret nogle af sine personlige ejendele, herunder uniformer, fotografier og andre genstande, som blev opdaget af amerikanske tropper, da de erobrede området i begyndelsen af maj 1945. Det er dog ukendt, om der var skjult nogen betydelig skat på ejendommen. Ideen om at gemme sig i Harzen i et par uger eller måneder gav fuldstændig mening, og stemmer faktisk overens med noget andet, vi ved om Himmler, placeringen af en ekstremt stor guldgrube. Harzen ligger i Sachsen og Thüringen, et område på 859 kvadratkilometer med barsk skovklædt højland, med det højeste punkt lige over 900 meter. Denne strategi bærer alle kendetegnene for den smarte planlægning, som Himmler var berygtet for. Han vidste, at SS-medlemmer og andre loyale tilhængere, på trods af at være blevet udvist af Hitler, kunne give ham tilflugt og ressourcer i Tysklands afsidesliggende bjergområder. Desuden tilbød Harzen relativt nem adgang til ruter, der førte sydpå, og som i sidste ende kunne føre ham uden for de allieredes kontrol. Himmlers sidste dage afspejler det intense paradoks i hans karakter. En mand, der var steget til magtens højeste højder som Hitlers næstkommanderende, kun for at ende som flygtning, der sneg sig gennem landskabet og klamrede sig til håbet om at flygte ved hjælp af de samme hensynsløse og beregnende metoder, der havde defineret hans vej til magten. Ligesom mange nazistiske krigsforbrydere, der undslap retfærdigheden, syntes Himmler at tro, at hans adgang til skjulte ressourcer og hans netværk af loyale kontakter i sidste ende ville redde ham. Begivenhederne viste sig imidlertid at være stærkere end Himmlers planer. Trods hans omhyggelige forberedelse og kalkulerede tilgang blev han taget til fange af kræfter, han havde undervurderet, og hans liv endte i vanære og mystik, langt fra den herlighed, han engang havde forestillet sig for sig selv. Tusindårsriget havde varet lidt over et årti, og Himmler, manden, der havde bygget sin karriere på brutalitet og kontrol, fandt ud af, at han til sidst ikke kunne kontrollere sin egen skæbne.